Hej og velkommen til Talk Show Tuesday. Jeg læser ikke ret meget, men jeg har fået en lille bitte bog. Alone Kühlmann, som har skrevet bogen. Jeg har jo også det her job, at jeg går ud og sminker og styler andre mennesker. Og der bliver jeg booket til at sminke hende til hendes nye bog. Hun er fantastisk. Meget inspirerende. Smuk. Hun er lige blevet 70 for 3 dage siden. Tillykke, Lone. Jeg vidste ikke, hvad jeg kom ind til, men jeg kender hende på fjernsyn. Jeg er meget, meget dygtig journalist og vidste udmærket godt, hvordan hun så ud. Og hun boede i et vidunderligt hus i Humlebæk. Og hun havde en vidunderlig mand derhjemme. Altså, han var hjemme kort tid. Men jeg bemærkede noget ved de to, som gjorde mig glad. Og det var, at de talte simpelthen så pænt til hinanden. Så mens jeg sminker Lone, snakker vi en masse om kønsrollemønstre og gamle dyder. Og det var bare spændende. Og jeg følte, at jeg var fuldstændig grøn og våd bag ørerne. Og jeg virkelig talte med en kilde af viden om kvinder og mænd og forhold. Jeg ved ikke, om Lone selv synes, hun er en kilde til det her. Hun gør det meget tydeligt i den her bog, at hun egentlig ikke gør sig klog på mænd, men at hun ved en del om kvinder. Jeg har læst den. Den er fantastisk, og jeg vil gerne dele nogle af afsnittene med dig. Ikke afsnit, nogle små ting. Det handler meget om, hvordan vi lever vores liv. Måske skulle vi koncentrere os lidt mere om de omkostninger, der er ved aldrig at turde prøve noget nyt. Ved aldrig at tage chancen. De omkostninger, der er ved aldrig at turde række ud og prøve om de evner og muligheder, vi drømmer om, mener og tror, vi har, nu også er der. De omkostninger, der er ved aldrig at prøve, om vingene kan bære. De omkostninger, der er ved at leve hele livet på det jævne, når man i virkeligheden har lyst til det himmelblå. Eller for den sags skyld, ved at leve i det himmelblå, hvis det er det jævne, man har lyst til. Tænk at gå igennem livet med en nagende utilfredshed, fordi det ikke blev det, man havde drømt om. En utilfredshed, der bunder i selvfagt, fordi man ikke havde tillid til nok til sine egne evner og til at prøve dem af. Edith Rode sagde det meget klart. Det ligger hos mennesket selv at bruge sit liv. Angsten for ensomheden er det værste. For ensomheden som rigdomskilde er der meget få af os givet at eje. Men hvor der ikke er stof at forarbejde, er ensomheden selvforskyldt. Det er klogt sagt, fordi det er jo meget det her med, at vi er jo trods alt ansvarlige for vores eget liv og hvordan vi lever det. Og jeg synes selv, at jeg er et godt eksempel på en, der satser hovedkuls. Og ikke altid med succes. Og jeg har banker og ekskærester og børn og familier bag mig, som indimellem tænker, har hun tænkt sig om, før hun gjorde det her? Det har jeg ikke altid, men jeg har en drøm altid, der ligger bag det, jeg gerne vil. Og jeg kan godt lide nogle af de ting, hun siger. Hun har også et helt afsnit, hvor hun snakker om det her med at være så optaget af sit ydre. Og det tror jeg egentlig ikke, Lone synes, man skal gå så helt højt op i. Og der tror jeg, at vores veje skilles. Hun er meget lækker selv. Så jeg ved ikke helt, hvad det bunder i. Men hun har et afsnit, som handler om det. Og så har hun altså også et afsnit om kvinder, som er rigtig sjovt. De fleste af mine veninder har hele tiden vidst, at det ikke var sådan en mand, de var ude efter. Altså en mand, der dominerede dem. Et par stykker har taget turen omkring i mindst et mislykket ægteskab, og nu har de på det rene. De vil gerne ved festlige lejligheder løftes og svinges og bæres på hænder, men efter et stykke tid på armen begynder de at vride og vende sig for at komme ned og stå på egne ben. Tak. Der er mange kvinder, der tørster efter den alt opslugende lidenskab, men når det kommer til et stykke, vil de jo ikke opsluges alligevel. De vil have det hele, og hvem vil ikke det? Men man skal holde tungen lige i munden, når man både vil forføres og frigøres, både ofre alt og have alt. Livsindholdet må man selv skabe, hvis man vil have et. Der kommer ikke nogen at servere det. Livet lever man selv. Og det synes jeg er sejt, fordi jeg har mange veninder, der både har været skilt, og jeg har også veninder, som tørster efter en mand, der skal komme og flå benene væk under hende. Og jeg har også veninder, som lever i lykkelige ægteskaber. Men i grund og bund synes jeg, at Lone har rigtig meget ret i, at vi lever livet selv. Meget filosofisk lille indlæg i dag, men jeg elsker, når kloge kvinder kan gøre mig nysgerrig nok til at læse en hel bog, for jeg er jo kendt for ikke at læse ret meget. Det var en talkshow Tuesday. Husk at leve dit eget liv. Ha' det godt og gør det.